Vi har åbnet en usynlig discountbutik inden i din Superbest, så der er masser af gode discountbutiks åbningsfest-tilbud. En helt dansk fersk kylling for 34,95. Der er instant kaffe fra Karat for kun 15 kroner. Og en halv liter læskedrik fra Fond er helt nede på 6,95. Danmarks premiere på den helt nye Aveo. Klassens sikreste bil med højeste pointscore på børne- og voksenbeskyttelse. Aveo LT er inklusiv aircondition, cruise control, alufælge og meget mere. Køb nu og spar 15.000. Finansiering for kun 1.562. At holde maven i balance er lige med at holde dig selv i balance. Så hold maven i balance på den naturlige måde. Hver dag med Arla Kultura. Nu går det løs. VM i landevejscykling i Danmark. TV2 Sporten og BT's VM-magasin er på gaden nu. Vinder norske Thor Hushovd guld igen? Eller kommer der en dansk overraskelse? Du får 72 sider med ekspertanalyser, statistikker, portrætter af det danske medaljehåb og meget mere. Køb TV2 Sporten og BT's VM-magasin. Den ultimative VM-guide. Rigitze er ikke på kuvøse ro. Rigitze er bare tæsketræt af at have ondt i anklen. Gør som Rigitze. Smør Feldén på. Den virker mod smerten lige på stedet. Træt af upålideligt og langsomt bredbånd? Hjælpen er nær. Skyline giver dig lynhurtigt mobilt bredbånd med landets bedste 4G-dækning. Super hurtigt, nemt, billigt og kun fra Skyline. Op til 30 megabit mobilt bredbånd til kun 249 kroner om måneden. Eller 4 megabit til kun 99 kroner om måneden. Bestil på skyline.dk. Prisfesten fortsætter hos Renault. Danmarks hurtigst voksende bilmærke. Vi har fantastisk lave kampagnepriser. Den populære Clio fra kun 118.900. Her kan du spare op til 21.000 kroner. Og hele familien Scenic fra kun 199.900. Her kan du spare op til 35.000 kroner. Prøv din nye bil hos Renault. I Føtex er der altid gode tilbud. Det er utroligt dejligt, latterdum. For eksempel kan Stuboller Carlsberg få kun 84,95. Ja, du hørte rigtigt, kun 84,95. Føtex er sej, vi gør mere for dig. Hej Ole. Nu skruer jeg et par strenge igen. Har du tid til at lave dem i dag? Du kan bare lægge den der. Okay. Det bliver 120 kroner. Hvad? Jeg er jo din far. Lige nu er du min kunde. Vi er godt nok blevet nøjvandet, hva'? Hvor tror du, jeg har det fra? Restauranter er der nok af dag for dag, tager vi runden. Og hvis jeg er heldig, så lugter mamma lunden. For i aften er vi bare to. Hvad siger man så? Så siger man bravo. Bravo! Lige nu, spar op til 25% på vinterrejser med Dansk Rejseleder. Hvad siger man så? En fjerdedel af dine venner har haft en sexsygdom, men du kan ikke vide hvem eller se på folk, om de smitter. Kun med kondom er I alene i sengen. Vær med på en spiller med Kun med kondom på Facebook. Her er let at tænke over. Du køber en bil for at køre ud og opleve verden. Men hvor mange oplevelser er der råd til? Når bilen er betalt, og tanken er fyldt op? Det har Hyundai tænkt over. Derfor sparer du 25.000 på i30 cents med 25 km per liter.
og 5.000 på E20 med helt op til 27 km per liter. Og husk, 5 års garanti inklusive komplet vejhjælp og 5 sundhedstjek på alle modeller. Hyundai mere. Og så til udlandet, hvor vi